kulturgenstande på Nationalmuseet er gået tabt eller er blevet beskadiget, fordi flere magasiner har været udsat for svamp og fugt. Det skriver Rigsrevisionen i et notat til statsrevisorerne. Allerede i 2007 påpegede revisionen, at der var problemer med bevaringen af kulturgenstande. Rigsrevisionen finder det kritisabelt, at Nationalmuseets magasinproblemer endnu ikke er løst, 10 år efter at beretningen er afgivet, skriver Rigsrevisionen. Særligt i to magasiner, Andelsmagasinet og Kældrene i Prinsens Palæ, har forholdene været dårlige. I Andelsmagasinet er 987 ud af 18.000 genstandsnumre blevet kasseret på grund af skader og dårlig bevaringstilstand. I oldtids- og middelaldersamlingen i Prinsens Palæ blev der i 2017 konstateret et omfattende skimmelangreb på arkæologiske genstande. Læs også, millionbesparelse presser Rane Willerslev til fyringsrunde på Nationalmuseet. Kulturministeriet har bebudt, at man vil opføre et nyt fælles magasin med planlagt indflytning i midten af 2021. Rigsrevisionen finder det også utilfredsstillende, at Kulturministeriet ikke har sikret, at 3 ud af 5 statslige museer overholder museumslovens krav om at indberette museumsgenstande og værker i centrale registre. Det gælder Nationalmuseet, Statens Museum for Kunst og den Hirschsprungske Samling. Rigsrevisionen vil i begge sager følge udviklingen og orientere de politisk valgte statsrevisorer, oplyses det i notatet. /Ritzau/